Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra... Happy Happygaming.dk, der skriver Spørg Kasper. Har du været i Sunny Beach? Og... Nej, det har jeg ikke. Altså, jeg har været lige ved at være det, men øh, så kom vi det ikke alligevel, øh, fordi min, øh, min mor, hun mente ikke, at det var en ordentlig øh, rejse og sådan noget. Selvom jeg meget, vi prøvede, meget prøvede min bror, vi prøvede sådan at sige til hende, kom nu, vi skal ned og sådan noget, men det kom vi ikke. Men øh, ellers så har jeg været, øh, jeg har sådan meget, fordi de også hørte, de også har en glad viking dernede. Men, øh, men, det er også bare, jeg, tror, jeg har ikke lige haft nogen venner, der gad med mig dernede, og, og så var det ikke lige det, vi gad. Men øh, jeg håber, det også var på de spørgsmål. Husk, I kan stille flere spørgsmål hernede, og I kan abonnere lige heroppe. Hej!